efter, og badeværelset er lige så rent som din samvittighed. From the sewers of Gotham, a new villain emerges. From the rooftops, the perfect enemy comes to life. I am Catwoman. And the only one who can save this city is a creature of the night. Batman returns. Hoppe, hoppe, hejse. Whoops! I, hvor er du sød. Oops! Giv så morfar en kys. Ups, det kan gå ud over alt. Pampers beskytter mod upser. Andre bleer har kun elastik ved benene, så der kan opstå lækage. Derfor har alle Pampers Faces nu lækagebarriere, som endnu bedre holder små og store uheld inde i bleen. Hvad for en ups? Ingen upser mere til dig. Uden upser går det bedre. Nye Pampers Faces med lækagebarriere beskytter bedre og holder tørrere. Velkommen til Superbrugsens Verden af Discount. Vi er Danmarks største indkøber, så vi kan give dig faste lave discountpriser på alle de dagligvarer, du bruger mest af. Hver dag. Superbrugsen. Frisk med det hele. Også med prisen. Måske så de for nylig ud at køre med de skøre her på TV2. Nu går den forrygende jagt tværs over Amerika igen i film nummer 2. Denne gang har Burt Reynolds og de andre kørere ikke bare politiet og hinanden som forhindringer, men også mafiaen. Og de prøver alle at vinde det ulovlige Cannonball Race, koste hvad det vil.